Unge mennesker, de synes det er svært, de bliver revet ud af livet. Gamle mennesker, de kan godt forstå det, men sådan er det altså heller ikke. Man kan godt stå med et gammelt menneske, hvor der ligesom kæmper imod det her skulle dø, og ikke vil erkende det, og ikke vil erkende, at de skal dø. Ja, i begyndelsen, der tror jeg havde en forestilling selv om, at når jeg med hende her, hun har været 93 år, ikke? Så tænker man, når hun har været dement, og altså, det er jo et godt og et langt liv, der er levet, så tænker man, det kan jo ikke være så hårdt, men det er gået op for mig, at man aldrig selv kan være, jeg kan aldrig være dommer over, hvad der er hårdt for folk, og nogle gange selv dem på 97, hvor man tænker, ej, men altså, han har jo ikke kunnet tale i 10 år, vel? Altså sådan, der kan folk bryde fuldstændig sammen. The thoughts that go through your mind when you find out you have so little time is everything that you need to say to everyone that you love. In the beginning, I hoped for everything. First I hoped that they had just the wrong x-rays, the wrong set of scans. It was all just a big clerical mishap. Your brain will do really strange things to you when you don't want to believe something. You will come up with fairy tales. Vi er jo vant til, og vi er vokset op med at kunne få lige nøjagtigt det, vi gerne vil have. Altså, vi bliver jo opdraget. Vores forældre siger sådan, du kan vælge lige hvad du vil. Du kan vælge frit for alle hylder. Du kan blive hvad du vil. Du kan selv bestemme. Altså, vi har et kæmpe ansvar. Vi er vokset op med et kæmpe ansvar. Det gør måske også, at den dag, hvor man bliver syg, og den dag, hvor livet virkelig sparker benene væk under en og siger sådan, her der er der noget, som du ikke kan kontrollere, at der kan man måske have svært ved at acceptere, at vi ved, at kræftforskning, den er nået så langt, men hvorfor er det så, at det ikke lige rammer mig? Det tror jeg kan være en kæmpe udfordring for os. The reason to consider life and what's of value is to make sure you're not missing out. Seize the day. What's important to you? What do you care about? What matters? Pursue that. Forget the rest.